Hej, jeg hedder Lene, og jeg skal guide dig igennem denne trænings-DVD, som er mit bud på, hvordan du kan få mere kvalitet ind i din pilates-træning. Træk vejret ind, sikrer du ikke spænder. Løft lidt højere op og strækker benene. Mens du løfter rygsøjlen op, hvivl for hvivl, og kommer helt op og ligger på dine skulderblade. Her skulle du gerne være helt åben i hofteledene, og det gør du ved at spænde ballerne godt. Det led, der vil være fokus på i træningsprogrammet, er dit hofteled. Dit hofteled er det led, der deler underkroppen fra overkroppen. Så spænder du korsettet og løfter venstre ben væk fra madrassen. Vær opmærksom på, at bevægelsen foregår i hofteledet og ikke i din lænd. Bukker knæet, trækker vejret ind, strækker det, puster ud.